Nå, vi skal have gang i Weber Smoking Mountain Cooker. Og det første vi skal prøve at lave det er kylling. Der har jeg kogt en utrolig dejlig kryddermarinade her med lidt øl og lidt salt og honning og en masse forskellige krydderurter. Som det lige er meningen, at jeg vil tune kyllingen lidt med her, inden den skal lægges i. Så det starter vi lige med. Jeg tager lige min sprøjte ned i marinaden. Så. Jeg kan komme op i overloven også. Så, da kyllingen er ved at være klar, så skal vi lige ud og have tændt smokeren op.